jeg bare sætte interval foran. Så observationsens størrelse, jamen det er jo igen bare summen af alle hyppighederne. Eller nej, ikke alle hyppigheder eller alle observationer. Det er så frit. Så kalder vi det ikke et type tal, men et type interval. Så går vi så ind og ser, hvor er der flest, og der er altså flest, som er mellem 45 og 50. Håber jeg også, de har fundet her. Jo. Det vi lige skal have med, når vi regner middelværdi, eller gennemsnit, så kan vi lige gøre to, så man lige nok i observationen gange antal. Men prøv at se, hvordan formen kan være, det man gør lidt anderledes, når man har vurderet. Ved du, den er